Halløj, og velkommen til. I dag der spiller vi sammen med Luffy Boyen, og vi spiller egentlig bare nogle normale games. Vi hygger os. Vi finder en masse lagmager. Jeg har allerede lavet en video, der handler sådan lidt om, at jeg fandt rigtig mange. Den her gang, der begyndte jeg at synge, og så lige pludselig var der en lama. Det var sådan lidt sjovt. Sjovt timing. Nå. Ja, ja. Vi har haft nogle gode games, så det får jeg nogle clips af her. Inden I får de clips, både kønne end jeg, så er jeg så bare super, super dejlig. Det er sådan, at lige nu, der er noget forbedret bonus for mig. Hvis I bruger min kode, det koster ikke jer ekstra, men jeg får mere ud af det, hvis I bruger den. Så det er et kæmpe stor pris på. Så vil jeg også lige sige tak, fordi vi er ikke helt oppe endnu. Vi er tæt på 14.000 subscribers. Det er mange sådan 50 stykker, tror jeg. Og jeg kunne godt komme til mig at komme op på de der 1.500 jo. Ja, 15.000 inden året omme. Og det tror jeg også gerne, det er muligt. Der er lidt over en måned til... to måneder næsten tilbage i året. Det kan vi godt. Det tror jeg på. Ja. Lad os komme til videoen. Den her uge, der kommer jeg jo i level 100, gør det udefra. Det burde du gerne blive dækket. Med de der challenges på torsdag, det tror jeg. Ellers så bliver jeg skuffet over det, Kjell. Ja, hvor meget, man får jo vel... Er det ikke 10? Det burde jeg. Så daily challenge ind til og sådan noget. Det burde jeg. Jeg er ingen i bygningen nu. En skaldet. Han er en nok. Du burde det ekstra med. Der rammer altså ingenting på ham der. Ikke nogen der? Nej, han er stadig liv. Han er low. Okay, meget low nu. Hvad? Han ramte 50 hvid ish. Jeg lige reload min SMG. Han drikker minus. Han er low. Nice. Very nice. You are my hero. You can be my hero, baby. Der er masser af dømmer. Kun idioter, der kommer herude fra uden skjold. Ja. Ja. Bare, jeg er også en idiot til sådan nogle dage. Nu mangler du kræfter mig lidt igen. Jamen det vil jeg godt. Jeg kunne ikke finde flere, så jeg bare er herovre. Og smadret i en tank. Ja, du er irriterende. Jeg strukker lidt der. Du var irriterende ved Lonely Lodge førhen. Hvor man som smadrer det der tårn. Så var det altid noget, der var svævende, fordi der var loot spawns. Ja, fordi det var svævende, Harpun? To harpun. To. Der ligger to. jeg sidder fast i en træ her, åbenbart. Det er lige det, jeg gjorde. Der er så traps. Ja. Jeg kan ikke komme længere op her, på grund af træet. Men han kan bygge det. Jeg rammer en usynlig boks her. Det er mærkeligt. Nede. Han er cracked nede. Ham der, han har ikke været skjold heller. Han får en deroppe også. Han løber ned nu. Så er han din næse også. Det rammer mig, den der. Jeg blev også stenet der. Det er flere næse. Fucking hell, jeg er død her, tror jeg. Nej. Jo. I havde bare fucking mange næse. Der løber en her om bag der campingvogn der. So cranked. Du har ikke så mange masse bag. Der er han. Bare prøve at komme ned, måske. Ej! Ja, jeg ved det ikke, nej! den skulle jeg have haft, den der. Du har ingen match tilbage. Ingen match. Bare prøve at komme ned, måske. What? Jeg tror, jeg skulle kysse kanten der. Jamen, det gjorde jeg også. Jeg er lidt forvirret over, om det var dem begge to, der blev nader for mig, eller om det var den ene, der havde voldmange nades. Nades er... utrolig dumme i det spørgsmål. Ah, de er lidt strong. Især for et grønt item. Ja. Så kom grønne, altså i hvert fald. Ja, det kunne man godt. Ellers, altså et grønt item, der skader 100, det er jo egentlig også lidt... Altså bare... Det der måske kunne enten gøre meget ved det, det var, hvis de bare ikke var... Altså, hvis man ikke kunne stack 10 af dem. Hvis man kunne stack 6 for eksempel, eller noget, så ville det også hjælpe en del. Ja, eller at der var en range på, hvordan de skadede. Fordi hvis du bliver ramt af den, så bliver du skadet 100. Og hvis du står lidt væk fra... og ikke bliver ramt, så bliver du ikke ramt. Den kan ikke skade, ligesom i Counter-Strike, hvis du er tilstrækkelig langt. Det er rigtigt. Det er rigtigt. Og... get knocked. Pushing. Han har 25 HP. Eller 25 HP hedder det. Han svinder ikke af dig, så død. Der er sådan lige her. Ja, jeg pushede over mod. Han er død. Amado.
Det lyder rigtig akavet. Oh my god. Wow. Oh. Hvordan ramte det ingen af min shotgun? Jeg kan bare høre skud, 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 skud. Kommer det efter, man har lavet fire kæmpe store misser, så kommer kønne bare rundt. Det lyder rigtig akavet, det der. Ja, jeg ramte ham 14. 14 og... Ja, 20 eller sådan noget, men det ikke. Ja, han er ikke meget okay. Nej. Jeg har ikke set nogen minis i dag. Har du ikke? Ikke i nogen af de her games her. Eller ikke i det overhovedet ikke i det første game, og heller ikke i det her. Jeg havde 6 i sidste game, og jeg har 4 nu. Jeg har ikke set... Det er mærkeligt. Hvorfor får jeg egentlig 3, når jeg alligevel bare skal derovre? Det er bare en vane, tror jeg. Ja. Yeah. Nu får jeg nogle sten i stedet for. Fordi, hvad er det dog, der giver sten? That's the question. Hvad er det, der giver break? Det var meget, det min hjerne sagde. Ja, jeg ved det godt. What the heck? Den lama! Ja, præcis. Den er ude at køre bil. Hvor har du fået det kørekort inden? Det der minis! De findes, Nuffy. Kønne, det bliver det samme spil som før. Ja, det er ikke langt fra i hvert fald. Vi skal smadre den der. Det er sjovt. Jeg går bare i gang. Go champ. Er der i den? 490. Oh. Love to see. Folk derovre. Et par hold her. En nok. Hybrid. Nice. Hello. Go get him. En nok. He bad. Oh. Åh, fuck, der er en der. Huh. Nice. Jeg tror ikke, han har set mig. Han med bål, han er skaldet. Han har ramt 66 i hovedet. Han skaldet ham det røde skin. Du har stadig fin match, ikke? Jo. Okay. Endelig over mig, han er sådan low. Ja. Og dig. Hey, kommer en med nede. Der er et hold med, der går op. Han har de er hvide. Det røde skin der. Det har reloadet min SMG. Og den... Åh... Oh, ja... Fuck. Ej, jeg sætter den anden trap. Ja, det er det. Ej, han tager den præcis samtidig, så jeg kunne gøre det. Der er sådan en lama. Jeg har det sådan på lamaen. Ja. Jeg sætter dig et våben ved siden af. Der var ikke noget våben, der bare skyde. Shit. Fucking hell. Nu tager vi førstepladsen. Nu har vi fået en anden og tredje og død opspawn. Så er det jo faktisk det sidste, vi mangler. Jamen, det er det. Og så er der bingo. Eller bango. Eller hvis man er sponsoreret af bongo. Ja, eller det, ja. Hashtag spons. Hashtag lol. Hashtag skam. Hashtag kæmpe skam. Nok et en. Det blå. Oh, han hæsjede mig lige ham der. Hvorfra? Han lige ind i det blå. Der er jeg. Ush. Nice. Det er teamwork, det der en Ufi. Det er en Ufi. Det er der i teamwork. Jeg fik et backbling. Den skal du ud og have på bagefter. Hvad er det nice? Han skal 130. Helt død. Åh, jeg styrer dig. Shit. Han er low. Ja, kom til. Så hopper du ind foran. Vi skal have bandet dig og harpuner. Ej, den kalder jeg den der, det er min. Den kalder jeg den der. Det er min. Harpuner er måske ikke det bedste for en dead fight. Jeg er sikker på, at mit tætkort er lige på, så hopper du ind for. Og kæmpe grief. Griefy moments. Det er ulønende. det er sjovt. Og jeg glemmer... Fuck, jeg glemmer at komme ud og prøve min nye backbling. Det må blive efter det her game. Det fortjener du heller ikke. Jo, jeg gør. Det har jeg fuldt fortjent, faktisk.
Det backbling, det bliver konfiskeret. For griefing. Men Nufi, jeg vil gerne prøve mit nye backbling. Jeg har jo lige fået det. Det er konfiskeret. Totalt dansk, kunne du ikke? Jo. Ja, jeg vidste det. Okay, så. Hvorfor hoppede han først? Jeg ved det heller ikke. Okay. Okay, der fik jeg. Okay. Hvad er det? Ind i bund og bare spray igen. Ja, det virker måske også. Ah, han er skørt. Det var i hvert fald meget bedre forsøg. Ja, det var det. Jeg ramte sgu en til. Shotgunsen, den kan man ikke stole på. Ja, det er nej. Den skadede skal godt ham først. Nu skal jeg lige have mit backbling på nu. Jeg skal lige prøve det. Ikke nødt til. Han fiskert. Nej. Begynder at forsøge stadig med at løbe efter mig. Begynder lige at finde våben og nakke ham. Han pick. Okay, nice. Jeg kunne bare se, at du vidste mere med liv. Jamen, det var også sygt skidt det der. Shotgun skader bare andet. Fucking hell. Hvis du kan komme hurtigt, så er der free kill. Der er en, der ligger nok til os. Lige en dør. Nej! Var du heldig? Oh, nej. Det var fordi, jeg gerne lige havde et ekstra kill nu, Fie. Ja. Jeg fik en assist dog. Ah, okay. Ja, det er rigtigt. Jeg ville ikke gå i frenzy. Det er sikkert. Der er jeg vist, at der kunne spørge. Ja. Der blev du lige lammerliderlig. Ja, det gør jeg. Så lammer. Hvad? Jeg kan ikke teksten til den. Den er alt for hurtig og forvirrende. Hvad til lammerliderlig sang? Nej, den der. Der så lammer. For at se lammer. Jeg kan ikke huske, hvad fanden de synger. Jeg har nogensinde hørt det. Du be totally honest with you? No. Men speaking of, when you sing the llama song, a llama appears. The ding dong llama song. In a tree. Oh, llama in a tree. Oh, it's a llama in a tree. Vi kan hedder den bare the llama song måske, det går den godt. Na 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 na. Llama. The llama? Llama. Jeg troede det var forbi. Men så så jeg en lama i et tree. Ja? Wonder how, I wonder why. Yesterday I spot a lama in a tree. Det var rent dumt. Ender godt, at jeg troede et rim ind i min hoved. Det gjorde det ikke. Jeg tænkte også, hvor vil du hen med den her? Og begyndte at synge den. Jeg kan ikke lige få det til at passe. Fucking hell. Kan det ikke, når man tror, at ens hoved giver det mening, og så kommer det ud, og så giver jeg har det... Jeg har prøvet det et par gange. Oh my god, det giver det bare ikke mening overhovedet. Der var nogen, der tog et drop et eller andet sted. Jeg kan ikke huske, hvor det var, for jeg begyndte at grine. Det var den her retning ad. Problemet er, at jeg kan bare ikke huske, hvilken retning det droppede. Yes, det er så all a man in that tree. What all that I can see is just a llama in that tree. Du. Åh, ja. Jeg tror, jeg bliver nødt til at konfiskere de bag. Åh, man. Jeg ved ikke, hvor langt den går, men... Det er en zipline i hvert fald. Og en zipline plejer ofte at føre til en anden zipline. Det er rigtigt. Det er det, man siger. Alle ziplines fører til zipline. For enden af den ene zipline er der enden af den zipline. Af en anden zipline. Alle ziplines har en ende. Ligesom alle mennesker. Ja. Og det var ikke meningen, at det skulle være så dybt. Nej. Det var bare meningen, det var en røvkjøl. Ja, jeg kunne godt fornemme, det var den stil. Det var ude i. Skønne, jeg har noget, vi skal smadre. Hvad? Nå! Det må vi lige gøre, når vi har taget droppet. Nej, det giver uheld jo. Okay, så smadrer du lige, så venter med åbent droppet inden. Nej, altså det giver uheld at smadre den der. Hvordan er det rigtigt? I wonder how yesterday I saw Jeg ved ikke, hvordan jeg tænkte, det gav mening op i mit hoved.
Men det gjorde det. Yesterday a tree, det ved alle, der det rimer. Ja. Ja. Jeg tror, det jeg tænkte, det var sådan, at jeg syngte normalt. Og så, but all that I can see is just a llama in a tree. Men så kommer til at synge det for tidligt. Men så havde det givet lidt mere mening. Ja, ja, den havde været fint nok. Ja, ja, men... Så havde vi ikke fået det her. Big brain moments, det er altid godt. In a moment like this, what you know, what you know, what you know, what you're looking for. Det er lame, er vi looking for. Der er ingen grund til, at du skal gøre dig selv mere til skamme. Undskyld. I will shut up now, yes. Du er et normalt menneske, nu løber op ad trappen her. I break the curse in the meantime. No. Jeg kan godt nå ned. You are going down. Jeg kan godt nå ned. No, you are not. Jeg kan godt. Jo, Kalkuleret. Jeg skal klæde sig igennem, Mikkel. Super. Jeg ramte 100. Han skal nok den ene. Jeg lå. Kommer. Han hoppede ned. Den har du, den her gønne. Hop. Shit. Han går nu for først, gør han ikke? Han røg ned og døde. Super. Det fungerer også. Lurer jeg nu. Kan jeg nå at redde det her? Ja, kan jeg. Stod ikke på nok. Han har løbet ham der. Ja, jeg tænker vel op at have reloadet med SMG, for der var to skud i. Det er fordi du smadrer det der skur, som ikke er et skur, men et tårn. Det tror jeg da. Ja. Nå, skal vi have fundet den første plads nu, som vi mangler til vores samling i dag. Så må vi lade være med at finde flere lamaer, det gider vi ikke. Nu skal vi have wins. Ved vi egentlig om, hvad hedder det, bots kan thank the bus driver? Tror jeg ikke, igen. Oh, nej. Den er langt væk fra, den lander ikke på, bare roligt. Og for, shit. Det var ikke her, det der. Han er laseret. Ja, der kommer en i ryggen på dig også. Ja, han er SMG. Ja. Nej. Han er jo ikke skjold. Hello? Det er ikke en shotgun for mit kort, hvis det er... Ja... Ja, det er skjold. Det kan være din redning i det der. Der er en, der snipede dig. Ja, og sådan... Og på taget måske. Bag dig. Åh, fuck. Ja. Han føler sig så fedt. Get self-first. Jeg tror måske stadig SMG'en, men så er det skulle være... Nu i hvert fald. Fik du ham? Lol. How am I alive? I don't know. Så han ikke den komme. Yeah! Whee! Jeg fik 12 shotgunskud, det var det. Der var her. Er de bare smuttet? Jeg har ikke smurt dem. Nej, nu kan. Jeg har ikke smurt dem. Du har ikke smurt dem, nej. Den er også fint, at du kan gøre det. Det er lidt mærkeligt, tænker jeg. Du har folk lige rebootet her. Jeg nåede lige præcis, at jeg kan snakke ham. Øj, jeg skulle have ramt det der. Han er hvid. Nice. Vi løber rundt om juletræet snart, okay. Jeg tror måske, det var en bot også. Jeg ville bare skalme mig, for jeg byggede ikke overhovedet. Bygge over ham og tage droppet. Lol. Pølsemanden er ramt. Jeg har ikke droppet. Lad en lama mere. Get games. Oh, fuck. Der er jeg lige falder rigtig langt ned. Han er low, hotdoggen, ja, han har ikke noget HP. Han er 16 HP, eller ramt 16 HP. Jeg kan snipe nogle andre. Oh shit, ind på mig, jeg blev også snipet. Det er andet hold, ja. Det andet stopper et hold, fra jeg fucking el. Jo, jeg havde stort skjold. Fuck, el mand. Hvor fanden, jeg ved ikke engang, hvor er han. Fuck. En lige en... Så var det fisk. Ja, nok.
Ja, det bryder det snart. Og de sidder bare deroppe med hver deres sniper stadig, de to der. I believe I can fly. I did actually fly. I actually think that I touched the sky. Kan du tage min penis nu? Jeg vil helst være fri. Men det kan du ikke blive. Ingen! Han kysser lige kanten igen. Han er en møssefyr. Det er simpelthen. Okay, det er det også umuligt. What? Hvorfor fanden græder den sådan der? Jeg tror, du kiggede for meget. Nej, jeg kiggede lige ud. Det er da mærkeligt. Åh, oh, det var smoothingen. Ja, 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 ja. Skrrr, lige om at komme til. Wow! Et easy 0 kill win for mig, det her. 0 kill win. Ah, du har en her, ikke? Ja, to. Og to? Okay, så var en af mig. Jeg nåede droppet kønnen, så må jeg dø for sådan. Det kommer du til, tror jeg. Nu spiller jeg smart. Det ved jeg ikke, om du gør. Jeg når næsten hoved. Jeg når at tage fat i det, inden zonen er her. Når du lige præcis nok ikke... Nej, Nuffy. Ja. Okay, hvad fik du? En skar, guldskar. Okay. Står nede nordøst for mig og kigger med en sniper den gang. Han er knocked. Der er noget. Ish, nice. Lidt længere dernede. Hey, tjesh. Jeg tror, at jeg er klæder end det der. Fordi jeg har død det her, men du firstede ham. Respekt. Nej, det tror jeg faktisk ikke engang, det var. Nej, det var meget sjovt at begynde at strikke minis. Er nok en nede Vestos. Vestos? Vestos. Det er firma. Åh, oh, shit. Han er førstet. Der er en tilbage. Nice. Og jeg har nades, så det, eller jeg har, hvad hedder det, sniper, så det kan godt gå galt stadig. Det kan det. Havde de nades egentlig? For er det godt... dernede? Ja. Ja, hej. Han prøver at trap mig. Jeg er overhovedet ikke der. Meget gerne her, hej. Skal ikke bare... Jeg spiller den. Det kan du godt prøve på. Han prøver at trappe mig meget. Jeg er stadig ikke derinde med. Jeg bare slift det hele. Jeg bygger bare rigtig højt op. Ja, præcis. Det er billedet med det. Jeg var godt i gang med at danse for længst. Jeg kan se, at jeg kan se, at der er en eldans for vej ned. Åh, oh, det er 200 IQ. Jeg kunne ikke nok mimik. Oh my god. Jeg tænkte, hvad der hedder Mads? Så var det fandme billedet. Jeg glemte bare på et bjerg.